Playful learning er den legende læringsoplevelse. Og legen er jo den naturlige måde at lære på for børn. Og det er afgørende for alle børn at kunne lege, uanset hvem de er og hvor de kommer fra. Den legende læringsoplevelse, siger vi, fremmer motivationen for at lære. Og den fremmer børnenes evne til at få idéer og forestille sig løsninger på forskellige opgaver, de har gang i. Men den fremmer også deres evne til at indgå i nogle positive fællesskaber og til at forholde sig til den verden, de nu befinder sig i. Og de her kompetencer, som vi også snakker så meget om, det er de brede kompetencer, og de er bare så vigtige for alle børn eller alle mennesker, som skal forholde sig til en fremtid, som de ikke helt kender. Så hvis man bliver i stand til at lære at lære, så er man også i stand til at fordybe sig fagligt i det, man måtte få brug for. Vi siger, at der er 5 særlige karakteristika ved playful learning. Og det første, det er, at man selv er aktivt deltagende i legen. Det næste er, at det, man laver, det giver mening. Det tredje, det er glæden, at man føler glæde ved det, man laver, er i flow. Det fjerde er at eksperimentere og udforske verden. Og det femte er, at man tit gør det sammen med andre. Man samarbejder.